Side 12 er fyldt med en masse regnehistorier, og der skal I så set læse de her regnehistorier, der står rundt omkring, og så skal I regne det ud, som I nu kan udlede af den her liste, der står her i midten. For eksempel så er det første spørgsmål her, hvor mange kommer i alt til festen, og så skal I gå ind og så se, at det nok ikke er noget med stole, borde og tallerkener at gøre. Vi skal bruge nogle personer, og de står nederst her. Der står deltager til klassefesten, og der står 24 elever. Jeg tror, jeg skriver lige her, for ikke at komme væk. 24 kommer her, 24 elever. Så kommer der, 41 forældre. Så nu skal jeg også lige lægge 41 til her. Og lærerne er repræsenteret ved 2 styk. Og så skal vi lægge dem sammen. 4 plus 1 plus 2 giver 7, fordi 4 plus 1 giver 5 plus 2, det er 7. Og så har vi 2 plus 4, det giver 6. Så i alt kommer der 67 til festen. Og så er det, I skriver resultatet herinde. Så kan man for eksempel se, så er der en opgave herude, hvor der står, hvor mange gafler mangler de? Det var lige en opgave. Nu er vi over i en ny opgave. Hvor mange gafler mangler de? Og så vil vi se her på lærlisten. Altså hvor mange ting har man til at lægge på sit lær, eller hvor mange ting har man i forvejen. Der har vi 21 gafler. Og der kommer jo 67. Så vi har et regnestykke, der hedder, at der er 67, der skal bruge en gaffel. Vi har 21 i forvejen, så dem trækker vi fra. Og så siger vi her, at 7 plus 1, det giver 6. Og vi har 6 minus 2, det giver 4. Så vi mangler de 46 gafler. Det er det, vi mangler, så alle som vi lige kan spise med til den her klassefest. Og nu skal I selv prøve at læse de andre 6 opgaver. Og bruge de tal, der står herinde, og måske nogle af de tal, der står i nogle af de her andre gule figurer, som har fået nogle resultater, I skal bruge til at regne nogle andre ud.